Tiden mellem 1914 og 1945 kan ses som forfald og kaos. Men der var også meget i den periode, der pegede i andre retninger. I løbet af de næste minutter vil jeg først give jer nogle elementer til fortællingen om tiden som forfald, og derefter nuancere fortællingen ved også at fremlægge nogle af de elementer af fremskridt, som der trods alt var. Tiden efter 1914 blev en ulykkernes, uhyggens og hadets tid, hvor alt var utryghed, skrev historikeren P. Munk i tilbageblik fra mellemkrigstiden. Også i senere tilbageblik kan det være fristende at give ham ret. Der var 2 verdenskrige i perioden. Der var meget andet end fred i mellemkrigstiden. Der var økonomisk krise og forarmede arbejdere i byerne, forarmede bønder på landet. Modsætningerne mellem klasserne i samfundet blev skærpet. Arbejderne i byerne organiserede sig i stigende grad i fagforeninger og i Socialdemokratiet imod borgerskabet, der til gengæld organiserede sig i Industrirådet og i Dansk Arbejdsgiverforening og i det konservative Folkeparti. Det var stadig landbruget, der med sin omfattende eksport til Storbritannien og Tyskland var det vigtigste fundament for dansk økonomi. Også landbruget var dog genstand for klassemodsætninger. Godsejernes stilling var vigende, men gårdmændene stod stærkt og var organiseret i partiet Venstre. De fattigere husmænd var omvendt ved at organisere sig i det radikale Venstre og i husmandsforeninger. Men på tværs af de her klasseskel på landet kunne man dog alligevel være enige om at være sammen imod dem inde i byerne. Det parlamentariske demokrati var presset af de sociale modsætninger og de nye politiske yderfløje. Kommunisterne på den yderste politiske venstrefløj, nazister og andre højere ekstreme kræfter til den modsatte side. Den russiske revolution i 1917 og den fascistiske udvikling i Italien i 1920'erne og den nazismen i Tyskland i 1930'erne viste, hvilken vej det kunne gå. Og under den tyske besættelse af Danmark fra 1940 til 1945 blev det parlamentariske demokrati også her til lands i stigende grad sat ud af kraft. Også selv om det politiske system formelt fungerede videre ind til 1943. Den gamle orden var under pres. Men der var også meget i perioden, der pegede fremad for den eksisterende orden. Udenrigspolitisk var der meget, der var betryggende velkendt. Det lykkedes for Danmark at holde sig ude af 1. verdenskrig og bevare sin neutrale udenrigspolitiske stilling op igennem mellemkrigstiden. Og under den tyske besættelse etablerede man samarbejdspolitikken, som ikke var særlig heltemodig, men dog en trygheds- og sikkerhedssøgende politik, der var i stand til at værne den danske befolkning imod de værste udslag af verdenskrigen og nød og lidelser. Og det var jo en politik, som ikke mindst P. Munk stod for i sin tid som udenrigsminister. Også den økonomiske politik blev fornyet for at finde tryghedsskabende foranstaltninger imod utrygheden. Den gamle lære om markedets frie kræfter, liberalismen, viste sig i stigende grad at være afmægtig over for de omfattende økonomiske kriser. I stedet begyndte man at lade staten gribe ind i markedet. Ikke for at afskaffe markedet, men for at værne befolkningen og økonomien som helhed imod krisernes værste udslag. Det lykkedes i vidt omfang. Den danske befolkning gik fri af krisens værste udslag og af sult og fejlernæring af den slags, man så i andre lande. Og ser man på perioden som helhed på tværs af de økonomiske kriser, var der faktisk stadig vækst i samfundet. Mange mennesker fik det bedre. 2. verdenskrig og den tyske besættelse gav også nye afsætningsmuligheder for landbruget og nogle dele af industrien. Og i løbet af besættelsen blev man også stort set af med 30'ernes arbejdsløshed. Verdenskrigen og besættelsen betød også, at man videreudbyggede den regulering af markedsøkonomien, som man havde indført løbende i mellemkrigstiden. Derigennem var man med til at lægge fundamentet for den videreudvikling af velfærdsstaten, som man så efter 1945. Også indenrigspolitisk var der meget, der ikke bare var forfald og utryghed. Det parlamentariske demokrati blev udviklet videre, først og fremmest med grundloven af 1915, hvor man for første gang gav stemmeret til kvinder og tyende og unge fra 25 år og op efter. Og man indførte forholdstalsvalg,
så valgresultatet i højere grad afspejlede den reelle stemmeafgivning. Og ganske vist bevarede man Landstinget, altså det øvre kammer i Rigsdagen, som en garant imod alt for radikal eller alt for demokratisk forandringstrang i Folketinget. Men alligevel er der grund til at betragte grundloven fra 1915 som et afgørende skridt i retning af demokrati i moderne gængs forstand. Og selvom der var rystelser i den politiske orden og politiske yderfløje, så var både rystelserne og yderfløjene dog langt mere marginale i Danmark end i så mange andre lande. Ved flere afgørende lejligheder indgik man kompromiser hen over midten. Det var med til at sikre den gamle samfundsordens videreudvikling. Tydeligst vel nok med Kanslergadeforliget i 1933, indgået netop samme dag, som Hitler tog magten i Tyskland. Betyder det så, at P. Munchs gamle udlægning af sin egen samtid som en forfaldstid er direkte forkert? Nej, ikke nødvendigvis. Elementerne af fortælling om forfald og elementerne af fortælling om fremskridt kan supplere hinanden. De kan komplementere hinanden og belyse forskellige sider af en og samme historie. Tilsammen kan fortællingerne om forfald og fremskridt være med til at understrege, at perioden er kendetegnet ved sammensathed, eller ved det, man kalder for samtidigheden af det usamtidige, hvor det gamle og det nye står direkte over for hinanden. Og tidens skarpe kontraster affødte både urolighed og markante bestræbelser på at overvinde urolighederne.